Mads Kolding og Mads Conrad, så gør I det. Gud hjælp mig igen, spiller jeg i en All England semifinale. Hvordan var, hvad kan man sige, fornemmelsen derinde på banen? Meget bedre end de to første dage. Vi stod her i går og blev spurgt om vores niveau, og vi havde følt, at vi havde kæmpet lidt med det. Og man vidste også, at hvis vi holdt os til den plan, vi har mod kineserne, så har vi en god chance for at vinde. Og ja, det gjorde vi. Ja, i går der sagde I, spillede som en pose nødder. Var I lidt mere end en pose slik i dag, eller hvad? Jeg ved sgu ikke, hvilken pose vi var i dag. Pose det er der goldbæren, du spiste i går, måske. Eller pose sour cream onion, eller et eller andet. Altså, det var... Thai sweet chili chips i går. Det var sgu godt. Det var dag og nat. Men vi har sådan, altså, vi føler, at vi har en god chance, og vi ved lidt, hvad der kommer på den anden side. Det er mere, om vi selv kan komme op i niveau. De kommer med et uhyggeligt pres. Men får man ligesom dæmt op for det, så er det også svært for dem. Og vi fik gjort dem usikre, og måske lidt heldige i første sæt, vi var også gode, men vi springer nogle strenge i nogle uheldige, og der vi blev ved med at tro på det, og havde egentlig, hvis vi gik i tre sæt, så må vi gå i tre sæt. Spillet godt, dejligt. Og i morgen så venter der jo så en semifinal mod Gideon og Sukamulja. Hvad bliver det for en størrelse? De er ikke så høje, men det bliver en stor størrelse. De spiller pis godt. Har de tabt en kamp i... Ja, det er også ligegyldigt. Det bliver en svær kamp, men vi ved også godt, at vi har noget, der kan presse den. Det så man sidste år, vi har også slået dem to gange, så det skal vi have fundet frem, og så skal vi skal fandme ind og tro på det. Det ved jeg også, vi gør, men vi skal have den der sult, og så skal vi ind og spille en vis lemstil ud af bukserne. Ja, så tror jeg, det er vigtigt. Vi skal være lidt ligeglade med at blive til grin derinde. De kommer til at spille nogle bold, hvor vi står og nærmest kan klappe af dem. Men hvis vi bare kan holde lidt sammen på det og hele tiden vise det, synes jeg, de sidste to gange, vi har mødt dem, har vi ikke været der 100% mentalt. Det er det, vi prøver på at være. Så må vi se, om det er nok. Vi kan ikke garantere noget. Vi kan bare prøve at gøre det så godt, vi kan, og så må vi se, om det er nok.